Hej, jeg hedder Inge. Jeg er uddannet akupunktør og har akupunkturgården Haldrup. Grundstenen i min behandling er akupunkturen. Akupunkturen kan gå ind og afhjælpe rigtig mange både kroniske og akutte smerter i muskler. Jeg er uddannet i at bruge laser og valgte at investere i en klasse 4 laser, som er en af de helt nye på markedet. Det foregår på den måde, at der ligger nogle faste programmer derinde, og så kan man selv gå ind og programmere, og så kan den gemme programmerne. Det er rigtig smart. Den, der bliver behandlet, oplever det som, at det er sådan lunt eller varmt, og det kan sitre en lille smule, men læser ikke noget, der gør ondt. Det er vigtigt, at det bliver gentaget inden for en uge et par gange, for ligesom at få det optimeret. Laserbehandling er fantastisk til folk med gigtfingre, krogede fingre. Det kan virkelig gøre noget ved dem. Gigtlidelser, muskellidelser, og den her kan så også tage modikforandringer, hvilket er en af de der lidelser, som er utrolig hårde ved folk, hvor de har ondt hele tiden. Den behandler også sportsfolk med løberknæ, og hvis de får en tennis- eller golfalbue, frosne skulder, er også noget af det, jeg bruger den rigtig meget til. Laserbehandling er som sådan en behandling i sig selv, men jeg har valgt at lægge den ind som en kombinationsbehandling sammen med akupunkturen. Ofte sker det, når jeg har et menneske i akupunkturbehandling, så opdager jeg, at der ligger en inflammation, og der er laseren genial til at tage inflammationen væk. Det, at jeg kan hjælpe andre mennesker, gør mig utrolig glad. Jeg bliver også dybt taknemmelig over at kunne være med til at gøre en lille forskel.